I dag skal mig og min ven være 24 timer udenfor. Nu er vi på vej og kører ned til Skjolden. Og nu er vi her. Og nu er vi lige kommet hjem fra Skjolden. Og her får I en roomtur. Og ligger bare derinde. Og vi sover i et telt. Og nu har vi lige fået min mor til at være i Rema, så vi kunne købe nogle ting. Og det her er de ting, vi har købt i Rema. Og nu har vi tænkt os at hoppe lidt i trampolin. Og nu får vi aftensmad. Og så kommer der også luftballon. Og her skal vi være. Sorø skaterbane. Så kommer de snart op at flyve. Så letter den ene, og der er også allerede en derhenne. Og så den her Pepsi-ballon også være lidt. Og nu skal vi til at sove. Klokken er 10. Og nu vågnede vi. Nu er der 7 timer tilbage, så den her 24 timers challenge varede til klokken 2 til klokken 2. Og nu er vi taget hen for at vaske løbehjul. Det gør vi nogle gange, fordi vi keder os. Før mit løbehjul før. Hans løbehjul før. Efter mit. Hans efter. Og igen i dag tog vi på skaterbanen, bare fordi vi kedede os. Og nu, fordi vi kedede os mere, så vil vi gå ned og finde en geocaching hernede i kolonihaven hernede. Og nu er vi på vej derned, og den er cirka 200 meter herfra. Og den er hernede. Jeg har også været og finde den før. Vi tager hen ved Grønningen for at fange fisk og frøer, og der er 40 minutter tilbage. Vi fandt en haletusse og så en frø. Nu har vi også været udenfor i 24 timer. Så ses.